Hej, velkommen til Diving 2000. Er du nået dertil i dit karriereforløb, hvor du godt kunne tænke dig at blive dykkerinstruktør? Så er det nu, du skal spidse øre. Den 23.10. har vi lavet en introaften, hvor vi fortæller om, hvordan man bliver instruktør i paddysystemet. Det at være instruktør er en fantastisk gerning. Forstået på den måde, at vi arbejder altid med glade mennesker. Det er mennesker, der virkelig har lyst til det her. Og derfor synes vi, det er så sjovt at være dykkerinstruktør. Vores dykkerkursus og vores introaften, der kommer vi til at fortælle om, hvad det er, du skal igennem på sådan et kursus. Hvad er det, der skal til for at blive dykkerinstruktør? Hvad er det, du skal afsætte af ressourcer for at blive det? Vi har forsøgt at gøre vores kursus lige knap så tungt som de traditionelle kurser. De traditionelle kurser kører typisk over 8-10 dage, og der skal man bare have fri fra arbejde, og man skal arbejde en masse. Vi har valgt at køre vores instruktørkursus hen over vinteren, så du ikke skal have fri fra arbejde, men samtidig også for at gøre dig ekstremt stærk i det at arbejde som instruktør efterfølgende. Det betyder, at du går ikke bare igennem på minimumstandarderne. Du bliver trænet og trænet og trænet, så vi får fjernet al den nervøsitet, der kunne være. Så jeg håber, du har lyst til at komme til vores introaften og høre om vores instruktøruddannelse. Og det var den 23.10. kl. 18 her i Diving 2000 i Odense. Håber vi ses. Kan du have det godt? Hej.